så fuldt i dag, for folk vil gerne have et glimt af jer tre rivaler. Og nu retten sat, og I bliver dømt for at have tiet jer som vandaler. Hør her, Mathias, Sys og Malene. I er helt ud af skide, skulle man mene. For det er tyveri, og det er hæleri, og det er helt klart påsat brand. Og det er gadeuro på Vesterbro og forurening af Gammel Strand. I får 4 år, i hvert fald 3. Det I har gjort er langt ude i skoven. Og hvad så? Er vi så enige om, at det er sidste gang I fucker med loven? Det er så forbudt, at man slet ikke må. Det hjælper ikke spor at ringe hjem til mor. Det stopper her, der er sagt nej. For det som I har gjort, det er noget værre lort. Det er mere barnligt end jagtvej. Det er fusk, bedrageri og injurier. Men husk, det har vi fængsel som kur for. For det er tyveri, og det er hæleri, og det er helt klart påsat brand. Og det er gadeuro på Vesterbro og forurening af Gammel Strand. I får 4 år, i hvert fald 3. Det I har gjort er langt ude i skoven. Hvad så? Er vi så enige om, at det er sidste gang I fucker med loven? Og der er slet ikke nogen tvivl om, at vi skal have en behandlingsdom. For det er tydeligt nok, at I har behov for elektrochok og medicin. Så farvel, Sys, Malene og Mathias, og I må hilse Peter Lundin. For det er tyveri, og det er hæleri, og det er helt klart påsat brand. Og det er gadeuro på Vesterbro og forurening af Gammel Strand. I får 4 år og nok lidt til. I kommer i hvert fald ikke hjem i morgen. Og hvad så? Er vi så enige om, at Det er vist også ulovlig omgang med hittegods. hvad så? Er vi så enige om, at Ja, så var der vist heller ikke mere. og hvad så? Er vi så enige om, at det er sidste gang I fucker med loven? Nå jo, forresten, Mathias, jeg synes lige, du skal vide, at Malene, hun er med roven.